om 40 minutter. Discovery er et genbrugeligt rumfartøj og har siden 84 været på 38 missioner og er dermed det rumfartøj, der har fløjet suverænt mest i rummet. Søsterskibet Challenger eksploderede i 1986, hvor 7 besætningsmedlemmer døde, men Discovery overlevede altså og har ovenikøbet prototypen på det, der kan være afløseren for den menneskelige astronaut med på sin sidste rejse. Sådan ser han ud. Forskerne har døbt ham en robonaut med kælenavnet R2. På nuværende tidspunkt ligner han mest en figur fra en gammel science fiction film. Jeg opfatter den her robot som de første spæde skridt for en baby, der lige har lært at gå. Altså, det er mere, længere er vi ikke med det her. Robonauten ser måske ikke så avanceret ud i sin motorik, men tag ikke fejl, for R2 kan meget vel være prototypen på fremtidens astronaut. Der er steder i rummet, hvor vi ikke engang med den bedste teknologi, vi kan forese i de næste mange, meget, meget lange stykke tid, vi kunne sende et menneske. Der er simpelthen for varmt eller for meget stråling, og de steder er der kun én mulighed, det er robotter. En astronaut har det afgørende problem, at hans krop svulmer op ude i rummet. Det problem har en maskine ikke. Den kan arbejde under mere ekstreme forhold. Sådan en trykdragt gør, at en hånd, en finger, den bliver så tyk her. Og det vil sige, at man får sådan nogle pølsefingre, ligesom man har store luffer på, og så kan man ikke rigtig bruge skruetrækker eller andet udstyr. Den her robot her er lavet med stadigvæk de samme størrelse fingre, som en menneske har, og kan derfor gøre ting meget finere. Fremover venter der endnu større opgaver for robonauten. Det fjerne perspektiv er selvfølgelig at se en ung sportstrænet robot race pløje igennem Mars' landskaber uden frygt for sit eget liv, og hvad det er, og dermed kunne give en værdi tilbage. Vi kan få undersøgt hele planeten, og ikke bare enkle små samples med en rover, der ikke bevæger sig mange kilometer per år. Og det er ikke planen, at R2 skal tilbage til jorden efter endt arbejde. Den vil ende sin dage som rumskrot.